Leverpostejsmaden. En nærmest perfekt treenighed af brød, leverpostej og agurk. De fleste af os husker den fra madpakken, og vi har fra barnsben lært, at de tre ingredienser står stærkere sammen. Men de er nu bedst, når de står sammen, hver for sig. Og ligesom vi danskere ved, at vi er bedst, når vi står, hopper eller synger sammen, står vi nu ligesom leverpostejsmaden stærke sammen, hver for sig.